TV-avisen, god aften. Mit navn er Ejgil Meisner, og her er min pragtfulde kollega Ove von Weding. I morges venter danskerne sig i seng af den forfærdelige nyhed i gru og rædsel om den hovedløse nyhed om den lille havfrue. Ja, det var det ganske rigtigt. I aftes fik den lille havfrue, som er danskernes stolthed, Danmarks vartegn, fundet hovedløs. De, der står bag den forfærdelige hændelse, må have roret med djævlen om selv. Indtil nu ved man ikke, hvem der står bag dette griseri. Men hovedstadens politi er i fuld gang med at stoppe disse slamper. Nu til dig, Ole. Jo, tak, Ejgil. Rystende tragedie. I maj godkendte det amerikanske sundhedsministerium salg af en svangerskabsforbyggende pille. Et middel, der uden diskussion har fået en større indflydelse på det amerikanske end noget andet i verden. I løbet af de næste 5 år vil 6 millioner amerikanske kvinder gøre pillen til et dagligt ritual, viser statistikkerne. Forandringen er bemærkelsesværdig, for det er verdens første præventionsmiddel, som har sat kvinden i stand til at bestemme over deres egen krop. Vil jeg bestemt ikke synes om. Og nu til dig, Knud Wermann. Tak, Ove von Weding. Jeg har vejrudsigten. Vi har din varme golfstrøm kører her ind over landet, så man kan satse på sommer og sol i lille Danmark. Men nok om de varme grader. Der er en hård kuling fra vest, som kan satse til store bølger på de store have. Vi har en hård regn hen ad ugens løb fra Sverige og Norge. Det var det. Vi har så godt nok den hårde regn, men vi kan satse på, at der kommer varme grader fra sydens sol. Godt sted at tage på ferie i. Måske til Spanien, 38 grader, Tyrkei. Jeg vil mene, det var en god vejrudsigt. Farvel tilbage til studiet. tak til dig, Knud Wermann. Det var nok noget af en våd omgang. Nå, det var alt for i aften, og så nu vil vi gå til børnefjernsyn med Super Carla.